Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske Brunebass min kanal. Velkommen til. Jeg har tænkt mig i dag, at jeg skal ind og stemme, og det vil jeg gerne tage jer med ind i. For vi skal stemme til Supernova 2020. Og det kommer til at ske lige nu og her på min PC. Lad os komme i gang. Oh yeah! Så <tryk> det er bare træls. Det der, det er bare for at Yes, godt, super. Nova. Og så kan vi ikke snakke med om det. Nu skal I se her, så går vi her en du du, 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 Ind på den hjemmeside der. Og vi venter på den hjemmeside der. Nomineringen er slut. Det er fint. Det er heller ikke det, vi skal. Vi skal ikke ind og nominere. Hvad skal vi så? Vi skal ind på... Uh, Supernova. Det går stemmerunden. Det står simpelthen lige sind, man kan da ikke, man kan da ikke enten uh, like det lige på Det er ikke til at overse, det står center. Lige midt i. Så står der her, super Supernova forbeholder sig retten til at fjerne stemmer eller diskvalificere deltagere ved mistanke om sny. Men det er der ikke nogen, der gør. Der er ikke nogen, der sny. Godt. Hvor mange stemmer har man så lov til? Ah, så heroppe der kan du simpelthen lige vælge, du, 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 du hvad kategori du vil ned i. Okay, fair nok. Hvem er det, der stemmer? Det er mig. Og det udfylder jeg senere. Så har vi årets vlogger. No games. Nej. <laughs> no guns. Ja. LVM og Guld og Kevin Pedersen. Ja. Yeah. Det var faktisk et rigtig godt spørgsmål. Nu kan jeg jo godt lide den sønde jyskys. enorm enormt afslappet. helt ned på jorden <laughs> tempo. Det er ikke, ting går ikke for stærkt. Ting er ikke for vilde. Det er sønderjysk, det er stille og roligt, det er fedt. Det, det bliver en Kevin Pedersen. Så er der årets serie, Grotten Podcast, eller Grotten YouTube Terapi. Så er der LVM, så er der Coach Ingeberg, og så er der Josefine SFX. Uh, det var da et godt spørgsmål. Den lader jeg lige stå lidt, og så ser jeg lige, om der er andre, der popper op. Fordi jeg har sådan lidt en fornemmelse af... <laughs> årets redigering. Der var hun igen, og hun kommer også i årets video. Og hun er også i årets... <laughs> Damn! Hun er... Og grotten er der også, og nej, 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 nej. Det var da lige godt grov. Og Josefine og grotten. Hold op, der er der godt nok mange. Daniels pengetips årets supernova, der synes jeg jo helt og at han har gjort det ud over det sædvanlige. Vi tager Daniel. Så står der årets mode og kreativitet. Mortens motivation. Han er så god. Han er meget motiverende. <laughs> Ham tager vi til den der årets video. Der tager vi skeptiket. Åh, oh, Årets redigering. Der vil jeg sige, at Josefine SFX er meget kreativ. Det er der slet ingen tvivl om. Årets humor. Der er ingen tvivl om. Jeg følger ham ind på TikTok, og jeg følger ham også på YouTube. Det er Rock Årets sang. Daddy Life. No doubt about it, man. At det er jeg godt nok ked af, nogens. Men Rock v, Daddy Life, den synes jeg, den, den gjorde han godt. Øh, grotten med årets kollab, coach, holst. 10 spørgsmål til. Ja, det bliver holst. Så har vi årets gamer. Gamer med Kasper, han er så god. Han er jo meget nede på jorden. Det synes jeg, han er. er han er også god. Og så årets serie, det bliver den der, så næste der. Sådan der! Så er jeg stille med en lige stemt, dog. Det bliver bare godt. Øh, Tilmeld nyhedsbrev. Øh, nej tak. Jeg får så rigelig information af, for, altså, Det er der vist ingen grund til. Og nej, jeg, øh, jeg er ikke en robot. Og det her, det så her, det får I ikke lige med. Sådan der. Velkommen tilbage. Så det var årets vlogger. Der blev det Kevin Pedersen. Så blev det årets serie. Det var Grotten YouTube terapi. Så blev det årets gamer, det blev Nils Barker. så har vi årets collab, det blev Holst. Så har vi årets sang, det blev Rockvi med Daddy Life. Så har vi årets hummer. <laughs> det blev så Rockvi. Åh, oh, hvad skete der, hvad skete der, hvad skete der, hvad skete der? Øh, årets hummer, det var Rockvi. Og så blev det så årets redigering, det var helt klart Josefine SFX. Og så blev det skeptisk med årets video og årets mod og kreativitet. Årets mod og kreativitet, og det blev Morten Motivation, fordi han er kreativ. Og så blev det Daniels pengetips, for han har han er, har er godt nok gjort, han har flyttet sig. Han har virkelig flyttet sig. Jeg aner ikke, hvor højt han kom op, men det gik bare stærkt. Og han, jeg tror, tror nok, uden at være sikker i min sag, så jeg hørt, at han er oppe på 10.000 følger allerede. Eller noget i den dur. Det, det gik bare i hvert fald alt for stærkt. Jeg kunne ikke følge med. Så det er bare godt. Super duper. Godt gået af dig. Bekræft. Nå, udløbningen. Ah, oh, okay. Sådan der. jeg er ikke en robot. Sådan er. Mange tak for din stemme. Husk at følge vores Facebook- og YouTube-kanal, selv -E SELVE-show, planlægges at blive livestream den 7. november. Så ved I det? Yes. Så jeg vil bare igen ønske dig en god fornøjelse med stemningen, og kom nu ind og få lagt nogle stemmer, så vi virkelig kan få delt tingene op, og få de rigtige mennesker givet en deres øh, ikke bare Stemme, men også den rette vinder inden for den rigtige kategori. Jeg ønsker dig held og lykke. Tusind tak, fordi du gad at kigge forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.